Sådan kommer du i gang med at dyrke hydroponisk allerede i dag. Du skal bruge nogle af dine urter fra supermarkedet, som alligevel snart dør. Jeg har den her evighedsmynte fra min hydroponiske minihave. Og så skal du bruge et glas. Noget, der kan holde på rødderne. Jeg har resterne af noget kokosfibermåtte, men det kan også være lekrakugler eller rockwool. Mynte, basilikum eller citronmelisse er gode til at starte på og vokser rigtig godt i vand. Fjern de nederste blade og sørg for det sted, hvor bladene sad, kommer under vand. Det er nemlig derfra rødderne gror. Så fylder du dit glas med vand, tager dit kokosfiber og kommer stilkende så langt ned, at det kun er bladene, der stikker ovenud. Og så er du allerede i gang med at dyrke hydroponisk. Det vil sige, at du undgår sørgemyg og jord i køkkenet, og det kræver en minimal indsats for dig. På et tidspunkt får du brug for plantenæring, men de næste 2-3 uger kan de her altså nemt passe sig selv, mens de gror nye rødder. Tillykke! Du er i gang med nem hydroponisk dyrkning, som sikrer dig friske urter.